Så 3 minutter fra, at FC København kan få sæsonens første clean sheet. Med mindre, den her er god, og det er det, og det fremragende spark ind. Indskiftet Julian Luque scorer sit første mål i Superligaen, og hvilket det er slagsen. Ja, det er fremragende spark ind, må vi sige, men der fik vi snakket det clean sheet hjemme til FCK alt for tidligt. Ingen pres på. Og Wieland, der alt for sent op der, at den bliver sparket på mål, den der.